Hej, jeg hedder Kim Øksle fra Hypnotiseret.dk. I den her video der kan du afprøve hypnose til at løsne nakkespændinger, det vil sige blødgøre musklerne i nakken. Det er et sted, vi tit går og spænder instinktivt, når vi bliver stresset eller koncentrerer os, så det er rart at lige slappe af i nakken. Normalt bruger jeg hypnose i forbindelse med terapi. I den her video er det jo ikke terapi, men vi bruger hypnose direkte til at påvirke dig positivt, til at løsne op for dine nakkespændinger. Det er altså en god demonstration af, hvad hypnose kan. Det er ikke magi, men det kan føles meget magisk, og det er altså ikke mig, der udfører magien, men dig. Jeg siger nogle ord, og din opgave er at leve dig ind i det. Næsten alle mennesker kan det her, ved at bruge forestillingsevnen og indlevelsesevnen, simpelthen ved at lytte til ordene og leve dig ind i det, ligesom du kender, når du læser en god bog eller ser en film. Så kan du skabe noget ubevidst, når du lever dig ind i de her forestillinger. Her handler det om at blive afslappet i nakken. Du kan selv styre det, og du kan selv gå ud af det, hvis du vil på et tidspunkt. Men jeg skal nok slutte af til sidst. Lige nu mærk efter, hvordan din nakke føles, så du har en fornemmelse af, hvordan det er, inden vi starter. Og luk så øjnene, så kan du bedre koncentrere dig. Luk øjnene og se din øjenlåg indefra. Måske kan du stadigvæk se nogle farver, gråtoner, eller også er det helt mørkt. Brug det til at hvile i. Lige nu er det der, du starter. Der er ro inde bag de øjenlåg. Ro lige nu og her. Mærk så din nakke. Mærk, om der er spændinger, og hvor de spændinger er kraftigst. Forestil dig nu så levende som du kan, at du kan dykke ind i musklerne i nakken. Du kan dykke ind og se, hvordan der ser ud derinde. Og du behøver ikke at kunne se det tydeligt for dig, men oplev så tydeligt som du kan, hvordan det vil være at se ind direkte i muskelfibrene i din nakke lige nu. Forestil dig, hvordan alle de muskelfibre ligger tæt, spændt op. Nogle steder mere spændt op og mere tæt end andre. Det er lidt ligesom et garnnøgle, der er helt stramt og hårdt spændt op. Men du ved, hvad der sker, når man løsner et garnnøgle. Lige så stille og roligt vindes garnnøglet op, og det bliver blødt, elastisk. Oplev lige nu de muskelfibre, der er spændte og tætte. Bliv blødere, skab afstand. Lige så stille og roligt er det, som om der flyder noget ind, der hjælper, der blødgør, hjælper de her muskelfibre til at skabe afstand. Og når de skaber bare en lille smule afstand, bliver det lettere. Og når det bliver lettere, er det som om det flyder nemmere gennem musklerne. Med blødhed, afstand, afslappelse, blødere muskler, blødere muskelfibre, som en knyttet næve, der bliver blødere og blødere og løsnes.
Det hele løsner op. Det strømmer frit og blødt igennem den nakke nu. Øverst på nakken glider den nedad og udad, og løsner alle muskelfibrene på én gang. Muskelfibrene løfter hinanden. Det løsner, det letter, skaber afstand, mere og mere plads, mere og mere blødhed. En dejlig fornemmelse, som om den helt perfekte temperatur nu breder sig i den nakke. Blødere. En dejlig temperatur. Roligere. Afslappet. Mærk den dejlige nedadgående fornemmelse fra toppen af nakken og ned og ud. Helt ned til skuldrene. En dejlig nedadgående følelse, der breder sig videre ned i ryggen. Fra halsen og ned over brystet. Hele vejen ned til fødderne. En blødhed, en tyngde, der hjælper til at trække de muskelfibre fra hinanden og blødgøre dem, massere dem indefra. Så hele nakken løsner sig. Alle musklerne støtter perfekt lige nu og her. Mærk, hvordan nakken føles nu. Hele nakken blød. Hele nakken rolig. Hele nakken i balance. Perfekt temperatur. Perfekt balanceret. Mærk nakken, som den er nu. Og måske fortsætter den proces af sig selv, når du om lidt går ud af hypnosen. Nakken vil af sig selv vedligeholde den balance og den blødhed. Lige det, der skal til for at holde dit hoved, som det skal være. Gør dig klar til at gå ud af hypnosen, men behold blødheden og afspændingen i nakken. Når jeg tæller fra 1 til 5, bliver du klar i hovedet, helt bevidst om, hvor du er. Men du kan beholde så meget blødhed og afspænding i nakken, som du vil. På 1, mere og mere klar i hovedet. På 2, mere og mere opmærksom på de lyde og bevægelser, der er omkring dig. På 3, begynd så småt at bevæge din krop. På 4 og på 5, åbn øjnene. Kig dig omkring og bare mærk, hvordan nakken føles nu. Lige præcis. Jeg håber, at det har løsnet op, at du kan mærke den afspænding, som du skaber med din forestillingsevne og indlevelsesevne. Jeg håber, det var en god oplevelse. Du er meget velkommen til at dele videoen med andre og kommentere på den. Du må også meget gerne kigge ind på min kanal eller kigge på min hjemmeside hypnotiseret.dk. Du har også mulighed for derinde at købe videoer helt uden reklamer, hvis du vil. Men tusind tak, fordi du så med.